Hos Racer der arbejder vi med 5 retoriske redskaber. Og i dag vil jeg introducere et redskab for jer, der hedder vaccinen. Og for at forklare vaccinen, så kan jeg starte med det, jeg skal i weekenden. Jeg skal nemlig til bryllup. Og i løbet af det her bryllup, så kunne det jo godt være, at der var en onkel, der kunne finde på at rejse sig op, rystende, nervøs og indlede med ordene. Nu er jeg jo ikke den store taler. Og det er selvfølgelig en undskyldning. Og det er ikke så godt, fordi så sidder alle tilhører og tænker, åh nej, det bliver langt, og det bliver lidt pinligt, og man kan næsten allerede begynde at høre, at de her krumme tæer, de begynder at rise gulvet lige så stille. Så det er ikke særlig godt at starte sin tale på den måde med at save den gren over, man sidder på. Men princippet, det kan vi faktisk lære noget af. For det onklen gør til brylluppet, det er, at han prøver at imødekomme indvendinger, der kunne være for publikum. Og det princip, det kan vi bruge til noget. På retorisk, så kalder vi det også en gendrivelse, men man kan tænke på det som en vaccine. Man tager lidt af den modstand, som publikum, tilhører eller hvem det måtte være, kunne have imod en, og så bruger man det til sin fordel. Det er noget, som man, når man studerer taler, kan se, at alle store taler indeholder. Nu siger I nok, at jeg er sådan og sådan, men faktisk så forholder det sig anderledes, kan man så sige, noget i den retning. Og det, der ligger i det, det er, at man faktisk tager sit publikum ekstremt seriøst. For skulle der være nogen blandt publikum, der sidder sådan her, og tænker, jeg har den her store modstand mod det, du siger. Og så taleren, før deltageren eller tilhøreren når at påpege det selv, siger, jeg har set dig, jeg har taget højde for det, du siger, og jeg har faktisk taget det seriøst. Når man gør det, så bygger man ekstremt stærk bro til sit publikum, og man får afmonteret den modstand, der kunne være, og faktisk kan man få styrket relationen så kraftigt til den del af publikum, der har modstand mod en, at man faktisk kan komme meget bedre igennem med sin sag, end da man startede. Så det retoriske redskab, vaccinen, det er for dig, der skal holde oplæg, indlæg eller taler, hvor der måske er lidt knaster i, hvor der er nogen blandt publikum, som har en modstand mod det, du siger. Og her er det helt afgørende, at du tager dig tid til at finde ud af, hvor ligger den modstand hos publikum. Tag den seriøst, og få lagt vacciner ind i talen, så du også får dem med ombord, dem med på hold og dem med videre. Så lad være at gøre som onklen til brylluppet, som bruger vaccinen til at undskylde, at han står der. Nej, brug den konstruktivt, tag din tilhører seriøst og vis, at du har set det.